Velkommen tilbage til GHV5. Ja! Yeah! Med Promic Danish Gamer og Miss Fro sidder også med, og det kører. Ja. Yeah. Altså det går vist strygende. Som I kan se, der er allerede begyndt at komme enchantments med, fordi vi har Maja Promic, vi har sponsoreret et sådan fint enchantment table. Ja, jeg sponsorerede også noget. Det er rigtigt, du sponsorerede også noget Obsidian. Så vi kan stå og få enchantments. Så der har hørt, at der er kommet den her nye enchantment, der hedder Mending, som gør, at ens tools automatisk bliver repareret. Oh, hatten, der er en pickaxe, var der. Ens tools automatisk bliver repareret, så frem man har XP i sin inventory. Eller level sidder det så. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig, så jeg har været i gang med enchant masse bøger med max enchantment level. Jeg har dog ikke fået den endnu, og det er jeg rigtig ked af. Det betyder, at der er en anden, der har fået den. Og det jeg har enchantet alle de her bøger. Deathstrider, den er ret god. Efficiency, lord protection, unbreaking, lord power 2. Fuck. Lure. Men er det ikke fint nok, det er en bog? Lure, det er sådan, og så er der respiration, den er også meget god. Den kan vi kan altid lave dem her om til en eller anden sindssyg hjelm eller et eller andet svagt. Er det ikke godt, der ligger i en bog? God hjelm. Hvad siger du, skat? Er det ikke godt, der ligger i en bog? Ligger en bog, hvad mener du? Er det ikke godt, der ligger i en bog? Jo, fordi så kan jeg putte det på et eller andet i fremtiden. Ja. Nu skal jeg bare lave en armbold. Det er ret peberet. Det koster dyrt. Gang. Jeg har lavet den. Nå. Hvad sidder du så brokker dig over? Helt ærligt. Sådan der. Så har vi fået fikset den. Det vil sige, nu kan jeg putte en af de her bøger på en eventuel pickaxe. Så der har jeg jo faktisk den her pickaxe med Fortune 2, Efficiency 3 og Unbreaking 3. Og der kan godt tænke mig at have Mending på os. Fordi så har jeg sådan en permanent, faktisk udmærket pickaxe. Og jeg beklager, hvis jeg ser det hvidt ud i fjeset. Det er noget med farven og jeg ved ikke lige, hvad der sker. Men min webcam, begge mine webcams, de fucker. Simpelthen, de fucker. Jeg er på Skype samtidig med på det. Skal lige se Inception. Prøv at se, der er webcam til det. Så det er super lækkert. Så det er skide godt. Brian har fået bygget lidt. Danish Gamer har også fået pølset lidt sammen herovre. Han har sit træbygning. Dejlige hus. Virkelig dejligt. Velkommen til. Mange tak. Det er takker. Det ser hold da kæft ud med at få grædt langt ned, mand. Ja, hold nu kæft. Jeg skal finde nogle diamanter. Hvor mange diamanter har du så indtil videre? Nu skal du tige stille, ikke også? Vil du låne nogle Danish? Ja, Maja, det vil jeg godt. Maja Promic, vi har 40 diamanter plus klubben. Du kommer bare op, ikke? Som er spawnet ind, siger det bare. Som er ikke er spawnet ind. Det er sat snemme. Der er med køerne. Jeg har bevis for, at Gex han har gået game mode. Nej, fordi hvis jeg går ind og trykker T, så kan jeg faktisk slet ikke se noget i chatten overhovedet. Men jeg har så et screenshot. So, ja, men det kommer så ikke ind i min video, jo. Det er jeg lige glad med. Det kan I se ind på hans video. Det skal jeg nok sørge for at blive spredt via Twitter, Facebook og Google+. Også Twitter, hold op. Jeg har arbejdet lidt på facaden her, det ser ikke super fedt ud nu. Jeg ved ikke, jeg kan ikke prøve. Jeg prøvede at lave lidt af det her sådan stone brick stairs, men det ligner sgu lort, det gør det kraftigt. Jeg ved ikke helt, hvad fanden man skal gøre. Jeg tror, jeg prøver nogle fence gates eller et eller andet svært at putte på, eller nogle trapdoors eller et eller andet. Jeg ved ikke, der skal i hvert fald et eller andet på, så bygningen ser det pæne ud. Den er ikke færdig nu. Jeg kan vise jer, hvad jeg har gjort. Det her, det er underetagen. Den er ikke færdig. Det er midlertidig maskinerejlvejen. Skrald. Skrald, faktisk. Herop, der har vi så begyndelsen til en lille XP-farm, og der tænker, nej, hvad er det? Er det en spawner? Nej, dem havde vi. Vi havde faktisk en zombie-spawner her før, men den besluttede Danish Gamer, så for at den skulle bare dø, åbenbart, så den har han smadret. Jamen, det var min jo. Så rip permanent XP i stridestrømmen, så nu er jeg nødt til at lave en co-breeder. Co-breeder kan vi også godt bruge, skat. Det er faktisk god idé på co-breeder. Det synes jeg faktisk er bedre. Det er godt, skat. Og der ved jeg jo godt, at der er kommet den der nye update med, at man ikke kan cramme dyr sammen på små områder, så dør pisset. Så nu kører den ind til, at der ikke kan være flere dyr, og så er det sådan set bare planen, de skal dø, fordi jeg skal bare have XP hver gang, jeg breeder dem. Her skal der så være wheat. Og de der køer, var det noget med, du ville hente dem, eller snød du? Jeg snød lidt. Hvad stod han? Jeg hentede dem, bare, og så ville de ikke med, og så begyndte de at brokke sig. Har du ikke hentet dem, hvis de ikke gider med? Skat, så kigger du bare på dem. Skat, du skal ikke begynde. Hver gang nogen filmer, så er du fandme altid ude med riven. Ja. Men denne gang, der er det berettet. Ja, det vil jeg så. Hold jeres fede kæfter lukket. Der var en, der sad i sidste video og bare bitchede over, at jeg var gået i game mode, og det stod i chatten, og det var det bare, for at de skulle helt op på den side. Han står nok høre. Nu går jeg ned, og så henter jeg lava til mine furnace, så gider jeg ikke, høre mere pis fra jer. Vel, nu går jeg ned. Nå, pusser da. Ja, og tager jeg min øl. Skål. Jeg har smidt min kasket væk, og jeg har lavet alt for mange challenge-videoer, så mit hår er lort.
Jeg har permanent mågehår efterhånden. Velkommen til. Jeg klipper dig i morgen. Ej, jeg forveksler med mohawk. Bare mågehår. Har jeg plads til en? Ja, det har jeg. Sådan der. Der er ikke noget bedre. Den her, hele den her ravine er fyldt med lava, mand. Det er perfekt. Det kan drive min furnace de næste 20 år, mand. Lige til der kommer en idiot og laver obsidian ud af det, selvfølgelig. Det skulle ikke undre mig, Maja. Hun kommer ned lige og begynder at hælde vand over det hele. Jeg har lært det. Ja, ja, så er det bare mig, der skal roastes, så meget. Nej, det var fordi Maja, hun... det sidste gang, vi lavede GH, der havde vi jo Tinkers Construct på. Der brugte man jo obsidian til at lave tools med. Og jeg har spillet med det, end jeg har spillet almindelig Maja vanilla. Maja havde glemt, at, at der ikke er Tinkers på den nye sæson, så hun havde været nede af mine. Ikke mindre end 58 stykker koblet, obsidian. Og så fandt hun så ud af, at der ikke var det mod på, så det var spildt. Men jeg kunne hjælpe med at lave den der... Ja, det var fint. Ja. Men af en eller anden grund, så valgte hun også at sige, at vi alle sammen skulle have et bad, så hele vores base, der var lige pludselig oversvømmet. Ja, hun kastede lige noget vand ned opfra. Det spredte sig, så det var det. Det er lang tid siden. Det er faktisk et stykke tid siden, Promic. Ja, det ved jeg godt, men altså... Ikke komme op med de dårlige minder. Jeg venter snart på, at vi får et bad igen. Nu skal der ikke være nogen... vi skal ikke have nogen spydige kommentarer her. Det går ikke, det går ikke. Det går galt hver gang. Det går galt. Episoden er udlagt, og Maja bliver ked af det, og Dennis gamer, han hedder Dennis, og den her er pis. Hold. Så vi skal have gang i... Pisse på gulvene og sådan noget. Vi skal lige have gang i vores farm ovenpå, så jeg tror, vi skal lave en lille evig vandkilde på øverste etage. Planen er lidt, det skal gå sådan hele vejen op, langt op, og så her, der skal det krupe sådan lidt ud af, så det kommer lidt ud af bjerget. Det tror jeg bliver skide godt. Ja. Jeg skal se, Benny havde sådan en infinite vandkilde. Benny har ikke i dag, og det har noget at gøre med, at Benny han simpelthen har så travlt med sit liv. Har vi overhovedet sagt til ham, vi er herinde i dag? Nej, det tror jeg ikke. Men han er jo egentlig i samtalen, vi sidder og snakker i lige nu. Hvor er det rigtigt? Og her har Brian pølset noget sammen. Meget beskeden til indtil videre. Sådan er det, det går lidt tid ind. Folk lige får brygget noget sammen. Det er også meget nederen i øjeblikket. Det bliver pænere, bare roligt. Det skal nok blive pænere. Det bliver lige så smukt som altså, de sidste generationer af GH industrielle bygninger. Det er ingen tvivl. Ingen tvivl. Vel? Nej. Godt. Altså, så længe du ikke bare laver sådan en lag-helvede, så er jeg tilfreds. Jamen, det kan godt være, der kommer lidt. Jamen, virkelig lag-helvede. Ligesom din... Med træerne der. Ej, det var rart. Nej, det var to. Ej, det var tre. Var det tre? Ja. Der var jeg lavet den der request item maskine der. Ej, for satan. Det var fandme fedt. Ej. Den lagget eddermame meget, mand. Holy shit. jeg savner den maskine. Det var også fedt. Det var den. Det var den. Nå, den der kæmpe en, hvor du havde nede i jorden og sådan noget. Ja, og så kunne jeg bede om en item, og så kom det bare i stridestrømmen. Lidt misundelig var jeg. Lidt misundelig. Bare en lille spole. Lad nu det ligge. Ja, sådan noget har jeg aldrig så mod til at bygge mere. Det er for sent. Nu er jeg blevet gammel. Jeg er ikke tid. Jeg er stresset. Jeg er for gammel til at bygge sådan noget. Nej, det er ikke gas. Jeg skal nok lave et eller andet. Der er kommet en ny detektorblok, jo, som jeg har lejet lidt med ned i kælderen. Som så bare her, ikke? Og der har jeg sådan pølset lidt rundt og se, hvad det kunne. Og jeg regner med, at de vil kunne down en eventuel ny... opblomstning af redstone-maskiner. Elevator? Nej, skat, det skal ikke være en elevator. Vi snakkede om det med Brian, og der snakkede vi om, at vi skulle lave en elevator med dig. Der blev sagt om, vi kunne eksperimentere. Eksperimentere, skat. Det er meget anderledes. Det er også det samme som at lave det. Den gang, det er der. Skat, du kan ikke få med. Du skal ikke begynde det der. Du skal ikke drille. Du driller igen. Hver gang Maja, hun kommer med en spongo-mærkning, så er det for op og irritere. Hylde en ud af den. Kost. Det er en god ting. Det er hun, der hylder ud af den. Ej, det jeg tror jeg nok rigtig meget, du nogle gange får også følge, de er så lidt. Sådan der. Skide, det er godt. Det tvivler jeg på. Skal vi også ned i end i dag. Og vi har også fået death counter på serveren. Vi kan se, at Danish Gamer han allerede slået rekorder med at dø to gange. Promic og Maja er død en gang. Den ene gang var Gex. Ja, og så den anden gang var faktisk Majas dårlige trappedesign. Okay, Gex. Vi skal lige dræbe Gex, siger det altså. Nej, skal ikke. Det kan ikke være rigtigt. Jeg kan ikke bare komme og dræbe mig koldt blodigt. Dennis,
Danish, han hoppede. Det gjorde du mod Anders. Men det gjorde du mod Danish, gjorde du. Han hoppede på min mark. Ja, du er til stede. Så må vi også trippe dig. Satme ikke sidde der og kalde mig Danish. Næste gang, så slår jeg dig bare ihjel, umotiveret. Okay. Jamen, det er ligesom, at han går på din mark. Yeah. Altså, det er jo det samme tip. Nu er du advaret. Næste gang, så er det bare... totalt umotiveret, så bliver du bare slået ihjel. Unmotivated kill. Yes. Okay, fanden, det er ikke lidt så rart. Når jeg er til at lave noget diarmer. Men tror du, diarmer holder til, hvis alle tre står på den? Ja, det tror jeg. En enchantment diamantsvær også, så tror jeg, det bliver rigtig godt. Det er fordi, jeg har meget promik, vi har sådan en konkurrence, men der kan skaffe flest diar, og indtil videre, så fører jeg. Jeg ved ikke, hvor meget. Hvor mange diar har du? Jeg har 51 i alt. Jeg har 58. Diar, hvad er nu det her? Titans. Er det det blå? Diamanter, Maja. Nå, diamanter. Oh. Hvis du er kvinde og ikke ved, hvad diamanter er, så er du eddermame. Jamen, du sagde diar, ikke? Jamen, det er jo ikke lige, for diamanter er min kæreste, vel? Bare fucking slime! Bare slime! Ej, ikke med slime! Hold nu kæft. Hvordan kan du dø af slime? Hvordan fuck kan du dø af en klump? Jeg skulle væk fra den, fordi jeg sad i mit inventory, så skulle jeg skulle klikke på mit inventory-knap. Så klikker jeg forkert, så kommer til at åbne chatten i stedet for, så kunne jeg ikke bevæge mig. Af alle monstre i verden, så bliver du dræbt af et slime. Oh, goddamn. Er det rimelig det, på sådan en video, mand? Ej. Det er godt, du putte den dødscounter på, hva'? Ja, det fortrød jeg. Det er rigtig svise, er det Simone, hva'? Ja, det tror jeg. Det skal lige fjernes her lige om lidt. Men skat, jeg får jo ikke diamanter af min kæreste, så derfor så ved jeg ikke så meget om dem jo. Du får ikke noget lort i stedet for, ikke? Tasker, varme, pillefyr. Og, ja, du får varme af mig. Lænestole og benzin sofa. Og diesel. Jeg gælder alle sofa. Ja. Diesel, ikke? 1000 liter diesel, mindst, er vi oppe på nu, tror jeg. Det griner bare. Jeg gav dig et hus. Ah. Jeg gav dig 2 orgasmer. Slå den. Ja. Skal vi begynde at snakke om det, skal jeg, fordi så kan jeg fortælle rigtig mange gange, hvor jeg gider dig meget mere end det. Jeg lytter. Jeg synes, vi skal vente lidt med det til, at mine seere er blevet cirka 30. Alle sammen. Hvorfor er I så stille? Hvorfor fanden er I så fucking stille? Vi ventede. I sidder og snakker jo. I sidder og venter på historien. Nå? Ja. I sidder jo stille og roligt og snakker, og så vil man ikke bare afbryde, men... Nej. Ja. Så vi tidligere brokket over, at der var for mange, der snakkede, så gør vi det. Hold kæft. Flok killinger, man. No offense. Til hvis der er eventuelle kvinder, der stadig ser med på kanalen efter alle de her år med skam og... Ja. Det er noget med, at I fandt nogle blazes nede i det her nether for trash. Var det ikke Danish? Fandt I ikke det? Nej, vi fandt sædler. Nå. Jeg har ikke fundet nogen af de der blaze rot ting der. Det er faktisk ret ked af. Kæft, der er mange kiste her nu. Dem har I ribbet, mand. De er fyldt med gravel alt sammen, men fuck jer. Det kan være, det er Brian, der har de der blaze rots der. Tror du, han har været hernede allerede? Nej, det har han sgu ikke. Men det var vildt. Mig og Brian er rundt sammen og tømte det hele. Det var da dejligt. Det er lækkert. Jeg kan lige smutte forbi Briens kiste og kigge. Cobblestone og alt muligt, der bare er blevet puttet ned i de her kister. Så shut up! Ej, ja. Han har 2 sædler i hvert fald, men han har ikke en base rod. Okay, der må da være en vej videre, så. Hvis nu jeg går herop, så burde jeg kunne komme et andet fedt sted hen. Der er også en kiste, den har jeg selv været i. Men blaze rod, de er jo fordi, der er... Ja, de kommer til de der blazes der. Jeg kan godt bruge en, jeg skal lave en brewing stand. Det kunne jeg godt tænke mig. Jeg fandme da den også, mand! Jeg kraftede da alle kisterne, mand! Sorry! Eller, det er så ikke, nej. Du kan ikke trække tilbage, Dennis, det kan du ikke. Jo jo. Ah, hvad? Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg kan godt trække den tilbage. Så, nu er der ghast action. Fy for satan. Føj for helvede dig. Nej. Bare pis. Pis. Kan vi lave return to center på den satan der? Ikke noget med snyd. Hvad skal jeg? Det er en achievement for satan.
Godt du, godt du med mig. Skide godt, skat. Vågen as fuck. Der er ikke noget med at snyde, vel? Nu er der ikke mig. Det er meget deprimerende, det her. Au, nu dør jeg så. Fy for satan. Skal du få counteren? Please die. No, I'm not gonna fucking die. Goddammit. Kan vi bare prøve at få en ind? Jeg tror bare, jeg skal vente lidt, inden jeg leger med de blazes der. Det er helt sikkert. Jeg tror lige, jeg går den anden vej. Jeg har gravet så meget hernede, og jeg har ikke fundet en eneste fucking diamant. Nej, men jeg tror, det er noget at gøre med, at du skal grave over imod der, hvor Promic bor, og så videre den vej, fordi alle andre veje, der er ikke en skid, men hvis man graver hen imod der, hvor Promic bor, så dukker det op. Den anden vej, det er mod Gex. Du skal ikke komme herover og tage mine. Det er mod Promic, så kommer der diamanter, og det er helt sikkert. Jeg var sådan lidt, der er ingen skid her, man. Så begyndte jeg at grave sådan over mod Promic, og så dukker der sjovt nok diamanter op. Det er sgu rigtigt, det er pure legit så, shit. Så er det derfor, der ikke er flere hover. Og det er så blevet taget nu, så du er for sent ude, Danish. Det er mig. Jamen, så er den her sæson, så er det bare diamantløs. Ja, diamantless. Vil du gerne låne nogen af mig? Jeg har jo sagt, jeg er ikke engang, men de kommer aldrig. Du kommer jo bare op og henter det. Ej, er der ikke en levering på? Nej, jeg er lige gang med at lave trappen. Som jeg døde på før, yes. Jeg vil gøre den mere sikker, så du kan også nå at gå på den. Ja, jeg skal lige lave den spongo sikker. Yes. Ja, jeg kan godt finde at gå på den, så det er... Det var noget med, første gang af mig, jeg skulle vise Danish Gamer hendes nye trappe, så døde Danish Gamer. Men hvad dør han ikke af, altså? Ej, det er ikke. Det er sgu rigtigt. For satan der. Ja, han sagde simpelthen hård rocker. Han dør kraftedeme konstant. Ja, er ikke særlig hardcore. Hvis Gex har jeg synes, vi skal skifte dem. Det er faktisk Danish Gamer, der dør mest på serveren. Det er en ret sjov status. Det... Ja, det er jo nærmere på den der deathcamp. Han krasser mest af. Han tog den der og sagde frid. Så kan det være, at I ikke lærer det. Så det er jo også fordi, jeg er hardcore. Ikke? Altså, jeg har jo ikke nogen armer på eller noget. Jeg kører hardcore-studien. Og du skyder heller ikke ligesom... Ja, det gør jeg ikke. Okay, det kan faktisk godt være, at jeg troede lige, du døde der, Gex. Det troede jeg også. Jeg har håbet lidt. Yes! Ah, yes! Sådan. Velkommen on the counter. Det er derfor, han ikke sagde noget, for han vidste, at jeg var i gang med at dø. Og... Ej, for helvede mig, røvhullet mand! Er det... Du var ved at sige? Jeg kan ikke engang huske, hvor jeg døde inden. Og jeg har bare alt min charterede lort og alt muligt pis, mand. Det ligger lige op i en spawner. Det er ikke sådan, nu skal du være hurtig og rende ned, og så hente der diamond. Åh, oh, ja. Jeg har allerede fået det igen, mand. Okay. Pisse. Jeg tager en tår med øl. Gravel her, mand. Seriøst, dem har opfundet at putte det her lort i spil. Folk, der synes, det var kedeligt bare at kunne grave lige ud, de ville gerne have folk, som ligesom kunne støde i noget pis, ikke? Så fandt de lige på det der. Praktikant, der har lavet det her, burde bare sparkes hårdt i løgnet. Var det lige der, der løb ned under? Kom. Hvad? Snakker du til mig, eller hvad? Ja. Hvor, der løb hvad? Hvorhen? Ind mod trappen. Ind mod trappen? Ja. Ej, jeg er nede af mine. Der kan det kun være Gex. Nej, det er ikke nogen. Måske er det Herobrine. Åh, oh, fuck. Åh, oh, nej. Der var jeg med tæt på at dø igen. Hush! Åh, oh, så... Åh, oh, yes. Åh, oh, secure. Åh. Oh. Åh. Oh. Og jeg fik en blaze for sådan. Score! Jamen, det er fint. Så er der ikke noget der, så... Fik jeg lige mit shit igen, mand. Fuck, hvor rart. Åh, helvede. Nå, okay, så der var ikke noget pis. Jeg havde ellers regnet med, der var alt muligt legit lækkert shit hernede, men det... Det har betalt. Det er åbenbart blevet taget af nogle egoistiske møgsvin. Så. Yeah, det er dejligt. Fyldt med sovs. Skønt, så lækkert. Au, hvor fanden går der spontant i lige en? Er det en af nye ting? Hvad? Går der lige over nogle... Han rækker til, at der er nogle blokke på jorden.
Og der var ikke nogen magma blocks i den skid. Og der er magma blocks. Okay, serverlag gør det. Kan ikke lade sig gøre det der. Det går rigtig ind. Og jeg tror bare lige, jeg står hernede. Diamond! Har du fået diamant igen? Ja. Yeah. Ej, hvor er I simpelthen på. Lige der. Det ligger godt i skuffen. Nu. Kan du mærke det? Fuck, det er jeres diamanter, mand. Tænder det der? Ej, det er pisse til. Jeg graver. Jeg er træt. Jeg er gammel og træt. Gammel slidt rocker. Ja, det er simpelthen gammel slidt rocker. Det lyder lidt forkert. Det er fordi, du er blevet røvpulet så meget, mand. Ah, gat! Hey. Det er ordentligt mod ham. Det er da også sød mod ham, men det er jo jokes, jo. Det er jo jokes. Fuck dig. For helvede. Ej. Yes, mand. Ej, igen. Ej, I have... For helvede mig i røverne, mand. Pis mig. Diamond, fuck. Der ligger og flyder igen. Jeg er super fan af det her afsnit. Fede kæft. Hver gang jeg begynder at filme, mand, så ender jeg med at overhale af Danish Gamers Death Counter, mand. Ej, hvor er det pinligt, mand. Jeg er mega fan af det her afsnit. Fucking. Jeg editerer hele ordet ud, og så laver jeg kunstigt 0 indover. Jeg synes bestemt, at vi skal lave det om til et dobbelt afsnit, det her. Nej, det skal ikke. Ja, du kan da godt lige filme 20 minutter og en halv time mere, gør du ikke? Jeg var prøvendt lige overlappende gameplayen over, så det ser rigtig fucked ud for mig en vedkommende. Men fejs. Det er også tavligt, de rotter sig sammen, de der sorte lorteskeletter der. Ja, den havde ikke lige set komme, hva'? Jeg skal bare klikke på. Det er fordi, du går ned og begynder at prøve at hugge i dem og hugge deres ting. Altså. Jeg hugger sygt meget i dem. De forstår det ikke rigtigt, tror jeg. Nå, men så er der de ikke eks igen. Ja, det var godt jo. Man så snart kom op hernede fra, eller hvad? Så døde min pik. Jeg synes lige, at det står... Danish, du må ikke dø nu her, fordi at Gex er lige ved at overhale dig. Jeg er ikke ved at dø. Jeg sagde, at min pik er ikke stået. Nej, jeg siger bare, at du må ikke dø. Kom væk herfra, jo! Du jeg er wither og pis. Så. Nu kommer der lave og pis. Please, please. Ej, det er løgn, Jeg er færdig nu. Jeg er helt død nu. Yes! Yes! Yes, mand. Eller nej. Ja, så vigtigt det der. Ej, for helvede, mand. Jeg mistede hele den dårlige, mand. Så vigtigt det der. Sådan noget fucking pisses, grej. Ej, jeg tror, jeg skulle have mistet noget der. Creeper. To creeper. Tre creeper. Fra okay. En skala fra 1 til ej, så dårligt. Hvordan går det så? I det mindste, så er der død et farligt sted. Du er bare død. Ikke også? Bare død. I realiteten, der er kun død to gange, fordi den første gang, det var en tester. Du kraftede mig aldrig at tage faktisk, det her. Det var faktisk Philip, der smadrede ham. Ej, der ligger lava over det hele. Alle mine ting er brummende lava. Jeg skal, at jeg har ondt af dig. Jeg er virkelig ked af det. Men du husker, du må ikke snyde for det igen med at gå i crazy mode. Jamen, jeg er død alligevel, så det er lige meget. Så. Det går rigtig godt, det her, mand. Holy name, det er bare favorite afsnit ever, mand. Gør du det med vilje, skat? Nej, jeg gør det ikke med vilje. Nu har jeg ikke, bogstaveligt talt. Ja. Jeg har ikke mere tilbage nu. Fuck! Joy, din grimme æbe! Jeg tror, det er på tide, du tager en spand vand og render ned til ham. Æbekald! Jeg tror ikke, din ybekeeper, mand! Din fucking ybekeeper, mand! Fuck, du ybekeep, mand! Din kuk! Ej! Da! Af helvede! Shit, mand! Så jamen, han er sådan totalt udfjæst. Ej, seriøst, skat, det er vildt dårlig stil. Hvad? Lad os så være, Danica! Dine snyder! Lad være! Åh, for satan! Nej! Danish Gamer, har du fået noget diamant af ham? Har du diamantsvær? Nej. Godt nok, ved du hvad, jeg kommer lige give dig det svært lige om lidt, ikke? Vi ses i næste afsnit. Jeg elsker GH.